Her har vi Interskolen, og her har vi Umgala. Hej Umgala. Du er rigtig nok blevet skoleklar nu, hva'? Her har vi Umgalas mor og far. De skal til samtale på Interskolen med skolelederen. Samtalen gik rigtig fint, og Umgala skal nu starte på Interskolen. Her ser man Umgalas skema i 1. klasse, hvor hun starter med at have engelsk. Når Umgala starter i 3. klasse, så har hun ud over engelsk nu også tysk som sprogfag. I 5. klasse begynder Umgala at have fransk på skoleskemaet, så nu har hun altså 3 sprogfag i en alder af 11 år. Nu går Umgala i 7. klasse, hvor hun skal med sin klasse på skolerejse til Tyskland. Når Umgala går i 8. klasse, så skal de til Frankrig. Da Umgala går i 9. klasse, så går sprogrejsen til England. Nu har Umgala lige afsluttet sin 9. klasses eksamen og står her med sit eksamensbevis. Hun ligner alle andre 9. klasses afgangselever på Interskolen, nemlig med et gennemsnit på 11.